Vi skal i dag simpelthen se på horror moments in football, og den sidste video vi så, der var der rigtig meget, hvad kalder man det, det var faktisk kun EM nærmest, jeg vil sige 80% EM, og jeg håber lidt, at vi kommer til at køre samme stil i dag. Jeg håber, I har en fornuftig dag, jeg håber, at I vil smide et like, og jeg håber, at I vil trykke subscribe, og så håber jeg, at vi kan fortsætte de gode vibes her for mellem. Skal vi lige skåle, skal vi skåle i Pepsi Max? Det er faktisk første gang, jeg smager den her soda. Okay, jeg stopper med tom snak. Skal altid ødelægge. Fortsætter EM. Der har også været nogle brutale ting. Jeg vil især sige Frankrig mod Østrig-kampen. Holy shit. Den her var heller ikke god. Lige at få noget lige her. Godt. Hvad har vi her? Ja, okay. Ej, den er heller ikke helt heldig. Ja. Wow, der bliver gået til den, holy shit. Men færre, altså manden prøver at starte en slåskamp. Ja, den der, fuck mig, mand. Jeg er glad for, at Chris Mann er okay. Altså, Jesus Christ. Han røg ind i fucking TV. Jeg kunne ikke først. Altså, det er jo vanvittigt. Ja, det var heller ikke helt god. Men Jude, han gjorde det også svært for sig selv. Han havde lige lavet nogle par gode driblinger, så igen, så kommer han til at tage et for langt træk. Så bliver det lidt for meget om ham selv. Han tager dog et frispark, det gør han. Men det var voldsom. Ja, det er den anden værste ting, vi nok har set til den her slutrunde. Og han har jo fået to spildags karantæne, så han har nok spillet den sidste kamp i den her slutrunde. Men mindre Skotland stepper op. Jeg ved så ikke lige, hvordan det er gået i gårsdagens kampe endnu mellem Skotland og Schweiz. Så, op nu. Det var den helt dyre. Det var det. EM's største stjerne brækker simpelthen næsen. Jeg kan fortælle jer, alle de gange, hvor jeg skulle prøve at forklare, hvordan jeg brækker min næse. Vi er tæt på sådan noget her. Forskellen er bare, at jeg var keeper, og jeg skulle ud og have den. Og så får jeg en skulder direkte, bang, op mod næsen. Og da jeg så det her, og da jeg så Mbappe close up, hvor han var helt hævet, og det blødte så meget, som det gjorde. Igen, det er for mig. Jeg var totalt hævet i ansigtet. Min næse, eller mit ansigt var sådan hævet. Og jeg tænkte mig det samme, han har brækket næsen. Og det havde han sgu også. Han er nok ikke lige ude så lang tid som mig, fordi jeg var totalt ude i, ja, jeg vil sige nærmest 2 måneder. Han er nok done for resten af gruppespillet. Mest af alt grundet, der er noget hævelse, der lige skal tage noget tid. Jeg tror, det tager en 3-4 dage-ish. Og så har han det her, hvor næsen den skal holde stabil, og det skal den også gerne i en lille uges tid, er jeg ret sikker på. Hvornår var det, jeg gjorde det? Jeg gjorde det sådan noget en onsdag, og så skulle jeg have det ud igen mandag, så ja. Jeg har lyst til at sige sådan noget 10 dage, at skulle han gerne være ude, og så kan han teknisk set godt starte med at spille igen med en maske. Så jeg tror, han er klar til nok om. Ja. Altså fint af Sheffield, de er røget ned. Moddryk! Jeg nu ikke engang se, hvad der skete. Ja, den er heller ikke god. Den er heller ikke god. Kom også bagfra det hele. Ah, den var heller ikke god, den der. Den var heller ikke god. Altså, jeg er med på det argumenter for, at han selvfølgelig kommer på bolden først. Derfor så har han en færre sag til at komme mod bolden. Men det er bare for voldsomt. Det er lidt voldsom situation. Man ikke bare ikke håndlede det, det der ærligt talt. Oi. Det er vildt sådan noget der at tænke på, fordi igen, hvis Messi, lad os sige, han brækker anklen her, ikke? Er han så ikke done? Altså ærligt talt. Den var sgu heller god, Messi. Den var heller god. Oh yeah, det var her, hvor de løb mod, ja. I just want you to play football. Altså sådan, det bliver bare dummere og dummere. Sorry to say, det bliver. Også en ting, der var kontroversiel i løbet af sæsonen. Jeg mente jo stadig ikke, der var straffemænd. Jeg kan godt mærke, at den var lidt en upopulær holdning. Hold on, what? Altså, spillerne, de skaber sig også bare lidt for meget, ikke? Altså, det er som om, de bliver som 12 år igen. Og Maximilian Vitek. Ja, det var til gengæld voldsomt. The challenging question.
Yellow card, Astor Franks. Damn. It's a foul by Marius Wolf, who's also got a bit of afters, and now it's kicking off. Damn. Jeg er spændt på Xavi Simons. Jeg håber jo lidt, at han får stippet lidt til slutrunden op efter første kamp. Og får performet et eller andet. Det er igen, den er bare heller ikke god at have os. Den er heller ikke god at have os overhovedet. Det skal give et gult kort. Men her, der forstår jeg det mere. Altså sådan, det er stadig voldsomt kommet ind. Jeg ved ikke, hvor meget han rammer ham. Jeg forstår det mere, sådan at man går efter den der. Det er mere den der med, når keepersne kommer ned med hovedet først. Okay, så. Det er simpelthen rødt kort. Jeg nåede ikke engang at se, hvad der skete. Var det en albu eller hvad? Han fik maven. Det er, jeg tør slet ikke tænke på, hvor hårdt den til tider kan være at spille professionel fodbold, fordi fuck, man må virkelig få nogle knupper. Men jeg tror også, der var en eller anden på tidspunkt en fodboldspiller, der sagde, du skal være heldig, hvis du bare får to kampe i løbet af det sommer, hvor du føler dig sådan fuldig fedt. Og det synes jeg var crazy at sige. Det lyder helt vanvittigt. Jeg er heller ikke god. Den er i hvert fald heller ikke god. Ja, det forstår jeg sgu godt. Det kommer alt for sent. Ja, og med duberne kræfter mig helt op ved skinnebenet, jeg ved ikke om. Jeg skulle lige til at sige, fordi der vil jeg sige, at den er voldsom, fordi at man bryder selvfølgelig hans ankel. Men hvad fanden skal han gøre? Han afleverer bolden, og så rører den ind på hans ankel sådan efterfølgende. Det er jo ikke en aktion, han selv tager, men han afleverer bolden, det er jo den, han tager, og så rammer den ind. Det synes jeg mere. Den er svær. Ja, not looking good, not looking good. Det er vanvittigt, det der, hvis han ikke får rødt på den. Ja, jeg skulle også lige til at sige. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg ved ikke, hvad man tænker i den der situation. Hvordan kan han være sur over det? Ærligt talt. Jeg ved godt, der er sikkert nogen, der siger noget til ham. Men bro, du har legit lige været psykopat. Igen? Fucking crazy. Er det Nacho igen, dude? Hvad laver manden? Det var jo så ikke så slemt. Damn. Er det her, hvor de klapper? Ej, det er det, Porto er god til. De går så klap. Klap. Damn! Den er heller ikke god. Nå, okay, ja. Slød mig bræt lige pludselig. Men anyways. Vilde øjeblikke. Jeg vil sige, allerede vilde øjeblikke, der skete til det her EM. Generelt i sæsonen. Jeg vidste ikke, Nacho lige var on that level. Og så vil jeg sige sådan, Griezmann, wish him all the best. Og især Mbaps. Jeg håber jo lidt, at han bliver klar, og han bliver fuldt fedt. Det er noget lort, det der med en brækket næse, og det er virkelig noget, nogle smerter, altså nogle dage, man virkelig lige skal have overstået. Men jeg håber, at han kan blive hurtigst muligt klar. Jeg håber, at den der mask, nogen kan få ham til ikke at tænke så meget på det, men den kommer lige meget hvad til at gøre et eller andet psykisk ved ham. Det er jeg slet ikke i tvivl om, eller mentalt under slutrunden, når han skal spille igen. Det er bare en skrøbelig ting, og det er altså selv, når jeg spiller fodbold nu, jeg er stadig nervøs for den. Jeg er stadig nervøs for at få en bold lige i hovedet her, fordi jeg er bange for, hvad der sker. Fordi jeg har ikke lyst til at gå igennem det der, jeg skulle igen med næsen. Jeg synes, det var forfærdeligt. Det er klart min værste oplevelse. Når det er så sagt, tak fordi I gav os med. Smid like, tryk subscribe. Vi håber, at Mbaps bliver klar. Så ses vi i næste video. Peace!